Jeg skal nu videre med mit planbillede, og det skulle gerne komme til at ligne det her nede. Og jeg har jo allerede tegnet den vinkel, faktisk vi har her, den har jeg allerede tegnet herover. Så det jeg skal have gjort, det er at få lavet en streg igennem, så vi kan se vores grad oppefra. Det skulle gerne komme til at se sådan her ud. Og det jeg kan se, det er jo, at der er 55 her også, hele vejen ned igennem der, og der er 55 den vej. Så det jeg egentlig kan gøre, det er at gå ind. Jeg har fået lavet sådan en fin målepind her. Få taget den og lagt på her, og så få sat nogle streger ud fra der. Og der har jeg allerede, ligesom man gør i tv-køkkenet, snydt og lavet 2 streger på 55. Whoopty, whoopty. Dem kan jeg så heldigvis bruge herud af. Og det vil sige, jamen jeg ved jo, at jeg skal 55 ned, så jeg kan lige så godt sætte den af her på 55. Og jeg kunne også køre ud her på 55. Nu kommer vi til det hjørne, der jo ligger lidt, hvad kan man sige, et eller andet sted hernede omkring. Den må blive lidt længere, den streg der, for jeg ved ikke helt, hvor den rammer med den her. Men den skal jo køre ud fra samme stern hele vejen ned igennem. Og da sternen ligger deroppe, så skal der sternen også ramme her, og vi rammer lige der. Så det bliver rigtig fint, og når nu jeg har den, så bliver det jo der. Sådan der. Så har vi et fint lille kryds her, som er vores stern. Og så kan jeg egentlig bruge min vinkel til at strege op efter her. Og det bliver sådan noget lignende der kører igennem. Her. Og vi skal også have den herop. Sådan her. Så har vi allerede vores firkant. 90 grader, alle 4 hjørner. Og så skal vi bare fra hjørne til hjørne. Så bliver det lige pludselig halveret, de 90. Det kan sørge med 45 grader. Whoopty ligger der lige igennem her. Nu bliver det også lidt matematik. Sådan der, så har jeg fået tegnet det meste af min grad allerede. Så står der jo, at graden er 2 gange 45. Det vil sige, at det er 2 stykker træ på 45 mm, der simpelthen er taget og sat sammen. Og så ligger den vej ned igennem. Det er også det, vi skal have her. Så 45 mm, det må være det, jeg så skal sætte ud til hver sin side. Og hvis jeg siger 45 her, og kører ud her, og jeg kører 45 ud her, så har jeg allerede det første. Så vender jeg lige tommelstokken om her, og kører, så skulle der jo gerne være 90 og 45, der er der sørme også. Så er der lige en tjekker på det, og hernede også. 90, 45, og så 45 ud her også. Sådan der. Så kan jeg også lige få streget den op. Det kører lige der, og en streg lige der. Sådan der. Så bliver det rigtig, rigtig fint. Så har vi allerede den ene side, og så kører jeg lige ned her. Og så får vi lige den anden side også af vores rem, eller vores grad. Og det betyder simpelthen, at vores grad set oppefra er tegnet færdig. Det ser meget fint ud. Så skal vi have lagt en rem ind. Remmen den kommer op fra spærret af. Den lagde vi lige før med 3/5. Det vil sige, så skal vi lige rykke lidt, så vi får fat i den her. Vi har jo vores rem lagt ind der, og den vil jo så komme til at køre herned. Og den vej, videre den vej der. Det er det udvendige hjørne. Sådan der. Så jeg kunne egentlig gøre sådan her, hele vejen hernede af. Og så har jeg det her at stå og fakte efter. Det er jeg ikke sikker på bliver præcist. Så i stedet for, igen, kan jeg bruge min fine målliste. Skal man lige være sikker på, jeg kan lige tage en grøn, så jeg er sikker på, at det ikke var en, det er sådan blå, at det er ikke, jeg ikke kommer til at rode rundt i min sorte. Så blå, det er altså min sadling lige nu, og den kører jo her, og den kører her. Så kan jeg køre den videre ned her, og så skal jeg jo bare ind og ramme min grad. Jeg vil faktisk hellere bare have den hernede, for så er hvad Sørensen, den klatter godt nok, den blå der, det var da ikke så fedt. Nå, jeg kører den bare ned, og så sætter jeg en lille streg her. Godt derude på tegningen. Fordi så er jeg sikker på, at jeg kommer til at ramme der. Jeg er ikke sikker på, hvor jeg lige er her. Det er da en dum blå. Nå, det gider jeg da ikke bruge. Jeg tager lige den sorte igen. Så kan jeg køre ned her, og rammer min blå fine en hernede. Og den kører jeg bare igennem. Så jeg rammer der. Og så skal jeg egentlig også den anden vej. Og der kan jeg jo måle ind her. Igen, så er det samme, fordi at vores bygning er med samme hældning på hver sin side. Så
Jeg kan egentlig tage min blå igen, og så sætte af heroppe fra, og herned til. Så vil den også ligge den vej. Sådan der. Og så skulle der meget gerne også være 90 grader her. Sådan der. Så har jeg faktisk allerede fået lagt remmen ind også. Den kører her. Godt. Så skal jeg lægge skiftet ind. Og skiftet står der så på tegningen, det ligger 50 oppe. Og det er fra min stern af, og 50 ind, og 50 ind den vej der. Det gør jeg lige. Jeg vil godt lige prøve den blå igen, og så håbe på, at den ikke drypper. Og så bliver det lidt bedre med alle de farver der. Og når jeg siger 50, så kan jeg også sige 50 her. Den vej. Og 50 den her vej. Sådan der. Og igen, så kan jeg jo egentlig også sige 50 herover. Og jeg kan også sige 50. Altså nu er jeg jo 50 den her vej, det vil sige, at jeg kan jo, for så kan jeg få lagt det ind. Sådan her. Så behøver jeg ikke bruge min vinkel igen. Det er uden vinkel det her, det er simpelthen bare at køre det ud af her. 50, og den kører lige hertil. Ikke længere. Sammen den der, den kører 50 ind der. Og hvis jeg så også kører 50 på herop, så ved jeg, at mit skifte rammer der. Og 50 ind her. Sådan der. Så har jeg også fået lagt mit skifte på. Så er mit planbillede faktisk lavet af min grad.